Velkommen til Somali News. 248 somaliere er taget i systematisk skattesnyd. Somalierne har systematisk brugt den såkaldte tag-selv-ordning til at give sig selv uberettiget skattefradrag, og dermed sender de penge ud af landet. Det skriver Jyllandsposten. Ud af 269 kontrollerede somaliere i Aarhus Vest med høje fradrag, viste det sig, at de 248 af dem havde snydt. Hvilket fik lederen af skatteprojektet Erik Rosenbæk til at kritisere somaliere til at tænke mere på deres klan i det gamle hjemland, frem for fællesskabet i det nye. På vegne af det somaliske samfund i Odense udtaler Abdullahi Bashir Igal: "Stop hetsen mod somalier." Det somaliske samfund i Odense tager kraftig afstand fra de få somaliers upassende handling. Vi mener, at kriminalitet intet har med etnicitet og kultur at gøre. Derfor burde vi overlade denne forseelse til skattemyndighederne og de mennesker, der nedkæmper ulovligheder i vores samfund, i stedet for at mistænke alle somaliere som kriminelle, og dermed udsætte dem for generalisering og marginalisering baseret på deres etnicitet. I dag har vi tidligere byrådsmedlem Ali Noor i studiet. Velkommen Ali Noor til Somali News. Tak. Hvad er din holdning til dette emne, som er meget aktuelt? Jeg starter med at sige, at jeg er meget glad for at være her og prøve at diskutere det her emne med jer. Og det her, det er meget vigtigt, at vi tager op. Det er et nyt emne, som vi oplever, at der er så mange somalier, der sidder og tænker på det. Jeg starter med at sige, at vi skal passe på at generalisere. Jeg vil undgå i hvert fald at generalisere og sige, at det er alle somalierne, der går det her og sundhedssystemet og sundhedsskat. Jeg vil også sige, at vi undgår, at vi prøver at forsvare de ting, der er forkert. Vi skal undgå at forsvare de ting, der sker. De her mennesker, det har de gjort noget forkert, og det kan vi ikke acceptere det. Det er uacceptabelt, at dig og mig og flere andre går på arbejde hver dag og tjener deres penge, og så betaler vi skat. Og så er der nogle andre, der bruger det. Så jeg mener faktisk, at det her, det er en alvorlig sag, og det må vi gøre noget ved det. Yes, men jeg synes også, det er meget ærgerligt, at vores landsmænd opfører sig på denne måde og ikke kan overholde de regler, som der er i landet. Men altså, hvordan kan det være, at man også hele tiden kritiserer herboende somalier?